Så er vi ankommet til, ja, hvad hedder det her hotel egentlig? DBU-hotellet, tror jeg, i Aarhus. Rod. Toiletter ser sådan her ud. Ikke så interessant måske, men det er meget rart, at vi har bad den her gang. Det havde vi ikke sidste år, der var det fælles bad. Ikke så lækkert. Men vi har lige gennemgået programmet for det her skole-OL, som bliver afholdt her på Aarhus Stadion de næste 4 dage, eller er det 5? Det er mandag i dag, vi er færdige på fredag. Så er det alle landets skoler, der har nået til finalen. Vi glæder os rigtig meget til at være konferencier igen i år, som brun foren lige herinde ved siden af mig, der er Cesar indlogeret. Hun har været med til OL i Rio. Det er den ene her. Så har hun vundet bronze til VM i BMX. Det må være det. Bronze til VM i BMX. Banker det sgu på døren. Det var ikke planlagt. Hvem er det? Cesar. Godmorgen. Yeah, godmorgen. Sig godmorgen til YouTube. Godmorgen. Hej. Hej. Hvorfor kommer han ind? Det er fordi, vi skal sådan tegne på hinanden, hvor vi skal have flag og stripes og sådan noget, så vi ser kampklar ud. Er du kampklar, Cesar, på anden dagen? Ja. Yeah. Det er sjældent, jeg lader en dreng tegne i mit ansigt i forhold til makeup. Hvad er det der for noget? Den er da helt skæv. Det er fordi, du har så meget fedt lige her. Tak skal du have. Tak for hjælpen, Cesar. Jeg skulle lige på toilettet. Og rette tag. Og se, hvor grimt et flag det er. Forskellen på dig og mig, udover en lille smule i aldersforskel, så tror jeg også, der er rigtig mange, som kan genkende dig. Fordi du åbenbart laver noget YouTube. Er det ikke dig for YouTube? Er det ikke dig for YouTube? Eller er det ikke dig for Tinder tirsdag? Ja. Hvordan havde du det? Hvordan følte du? Jamen, man kender godt det der billede fra den røde løber, hvor man ser Nicole Kidman, der står og får taget billeder, og så hendes mand står i baggrunden og holder tasken. Der følte jeg mig lidt mere som manden end som Nicole Kidman. Du tog bare billeder i stedet for at holde tasken. Ja, ja. Det gjorde jeg. Sådan der. Tusind tak. Vil du også skrive på min? Ja. De skiftede kanal her på noget tid. Ja, det gjorde vi fra min kanal til BT Social. Ja. Sådan der. Hvor kender I Simone fra? Tinder tirsdag. Er det ikke dig fra Tinder tirsdag? Jo, det er. To sekunder efter. Jeg ser det altid. Nikker du en video op på YouTube? Det er sidste dag, fredag. Det kan godt høres lidt på stemmen, men det går nok. Det er 7. klasse i dag. Er du frisk, så? Ja. Og det er det, jeg lader den øje. Ja. Ja. Sådan der. Ja, så skal vi bare lige have den anden side. Du er blevet en prof. Det er altså en svær en, fordi den er ikke så skarp, den her. Ja, jeg skulle skylde den på læbestiften. Så det ligner, vi ikke kan lide hinanden. Jeg kommer lige tættere på, gutter mand. Nå, men det her, det er jeg vil lige sige Thomas, det vil jeg ikke have. Okay, det var Torben. Nej, det var heller ikke Torben. Nej, det er Torsten, gutter mand, som er andet over at trække på skole-OL også, ikke? Jo. Teknikmand, gøjlermand, DJ-mand, du er det hele. Ja, det er sjovt ved det, at efter jeg har mødt dig, ja. Der er sket rigtig meget, fordi at alle møder dig efterhånden på Tinder jo. Skulle da ikke på appen, det må du ikke sige. Jeg har en kæreste. Nå, for fanden. Nå, men de kommer over her, så vil jeg sige Tinder tirsdag. Ja, og ved du, hvad det er nu? Nu ved jeg, hvad det er. Det er sådan en slags dating service. Det kan man sige, ikke? Altså mig og Anders Hemmingsen, vi kunne godt være ambassadører for Tinder, faktisk. Ja. Det er jo noget. Du skal jo vide, dengang jeg var i din alder, der skurrer man damer ved at sende sådan en pina colada hen over diskoteksbordet. Og sige, den giver jeg. Den giver jeg. Den giver og så kiggede jeg. Man med et insisterende blik på dem i øjnene og sagde, kom med mig hjem. Kommer her til. Ja, det. Jo, her til. Men der var jo nogle af lokummerne, der var optaget. Nej, okay. Ja, men i dag, der er det jo
det i baggrund, det er min brun farin bedre halvdel, så Sara, der siger et eller andet. Jeg tænker, det er noget med skrald. Ja, det er skrald. Ja, skrald. Skrald. Det siger vi. Det siger vi til. Ja, jeg har kørt for mange forskellige studieværter i det. Vi har aldrig nogensinde hørt så meget Tinder tirsdag. Ja. Men det er meget populært. Dater de unge mennesker også, eller ser de det? De ser det. Jeg håber ikke, de dater, fordi de, er det 12 år, 13 år? Ja, præcis. Men de ser det, og jeg tænker, at mange af de beskeder er jo enormt frække, ja, Torsten. Ja, der har lige været et kampgruppe her, som også var enormt frække. Noget med, jeg kan ikke engang selv sige det. Det var bare en lille stud fra slaget med guttermanden. Og hvordan gør man så? Så siger man, ja, man kan også slutte af sådan her, så kan hvad du... Nogen siger, hej bloggen, det er forkert, det er hej blog. Man kan også vinke og sige... Okay. Det koste... Hvad skal vi slutte af med? Ja, hvad så? Hej, hej. Ja, det kan... Farvel.